Sit. Sit. Victor. Sit. Vera. Vera. Vera, sit. Hi, sit. Sit then. Sit then. Sit. Du skal lige have lidt mere is i din. Victor skal også have mere is, ikke? Hej, det er Victor. Du tager kun isen, Victor. Skal Victor også have mere is? Skal du også have mere is? Og det er ikke let, det der. Nej, det er Victor's. Det er Victor's. Nej. Der er bare så meget is der. Jo. Sådan. Slut. Godt. Så er det til mor og far.